Nogle af de ting, jeg har prøvet at arbejde med, det har tit været projekter, hvor man har haft en problemstilling eller en funktion eller noget, man skulle prøve at løse. Og der har jeg da, tror jeg, altid lagt vægt på, at det ikke bare er form og farver, der ligesom bliver løsning og style på en anden måde. Man prøver sådan at stille spørgsmålstegn til, hvordan at man griber det an, og hvordan man løser funktionen. Jeg er uddannet fra en arkitektskole, men som også har en linje for design. Og man kan sige, at den blanding gør jo, at hvor arkitekturen tager mennesket i forhold til rummet omkring en og byen, der tager designdelen jo sådan den mindre skala og de få funktioner, der ligesom skal løses i arkitekturen. Og der prøver jeg sådan på at have den der blanding af forståelsen fra det store sammenhæng ned til det enkelte objekt. Jeg tror, noget af det, vi kan som arkitekter og designere, det er at forstå den komplekse verden, vi befinder os i. Det at skabe design, det at skabe arkitektur, det handler om, at man har en hel masse problemstillinger og en masse behov, der skal opfyldes for både mennesker og omgivelser. Og noget af det, vi kan, det er at prøve at være tovholder på alle de forskellige ting og prøve på at finde nogle løsninger. Jeg tror, en del af mit talent, det er at tænke oplevelser med ind i designs. At vi ikke kun designer nogle produkter eller møbler, noget som skal stå og opfylde en funktion, som at jeg sidder på en stol nu her. Men at tænke en oplevelse med ind i det, som er mere end det. At man får lyst til at røre ved det, at man får lyst til at bruge den funktion, den har. At hvis en lampe kan dreje, at man så ikke kun, at den ikke kun kan det, men at den på en eller anden måde fortæller, det kan jeg, og så får man lyst til at røre ved den, og får lyst til at bruge den. Så sådan at tænke oplevelser med ind i designs, det er noget af det, jeg tror, jeg er god til. I rygsækken, der ligger der en del forskellige projekter af både møbler og forskellige koncepter til designs, som jeg håber at kunne få videreført i den virkelige verden. Og i den forbindelse, så er det jo med at finde nogle gode samarbejdspartnere af både virksomheder og andre kunstnere, som jeg synes, det var sjovt at samarbejde om det. Mine forventninger eller håb for fremtiden, det er at kunne blive ved med at arbejde med konceptudvikling og idéudvikling. Og så er det sådan set ikke så vigtigt, hvad det specifikke job er, eller hvad det er. Det er sådan set i processen at udvikle nye idéer, hvor jeg synes, det er sjovt. Og så længe det er sjovt, så er det der det vigtigste.